Er det så ikke bare irriterende, Søren, at jeg står op og glider fra dig? Vi skal bare, den er lige til venstre for den der lift jo. Så hvis vi følger, den er lige hernede. Det er lige om lidt, den er dernede. Det er den her, ja. Så lige snart I kommer til hegnet, så er det på højre side af hegnet. Og så bare fuld gas. Så styr du er. I know. Noget lort i jakke. Ja, det er virkelig dårligt. Den er ikke dårlig, men den der irriterer mig virkelig godt. Ja. Skal man fuld fart nu? Ja. I kørte lige udenom. Vi I kørte lige udenom. Hvad? I kørte lige udenom. Ja, vi misser. Kan vi misse? Det ved jeg ikke. I kørte lige udenom alle sammen. Carla, hun missede. Jeg kørte 63 et eller andet. Hvad gjorde det? Ja. I var begge to flyvende, men så Carla, fordi Carla hun allerede var kørt forkert. Ja. Så kørte jeg shit happens.
Ja, nu er det bare at holde fart i skiene her, fordi den er rigtig flad. Jeg kan ikke hoppe. Alle turisterne. Ja, der er måske lidt nede i bunden, inden vi kommer ned til gondolen, ikke? Eller til stoliften. Der er nok godt fyldt derinde nu. Jeg kan prøve at gå om. Jeg kan prøve lige at gå ind på terrassen og se, om man kan sidde udenfor måske.